Daniel, som man kan fornemme her nede i spillertunnelen lige nu, så er det en ret vigtig sejr for jer, den her. Kan vi ikke få kaptajnens ord på det, Dan? Jo, det var en rigtig vigtig sejr. Vi har haft nogle hjemmekampe, hvor vi ikke har spillet op til niveau, så det var rart at spille en god kamp og få tre point af. Du får selv sat to i kassen i dag. Selvom du er ved at være en gammel mand i det fag her, hvordan er det så for dig at få lidt hul på det igen? Jo, men det er selvfølgelig rart. Det vigtigste er, at vi vinder, og hvem der laver målet, det betyder ikke så meget. Tre point, det er det, der tæller i dag. Der kommer lidt tænding på til sidst, men sådan skal det vel bare være mellem Herning og Esbjerg? Ja, det gjorde der, og sådan skal det være. To hold, der spillede hårdt hele kampen, så der var lidt dramatik til sidst. På søndag kommer Rungsted på besøg, og sidst i spil mod dem derovre, der vandt de 4-1. I skal vel bare ud og fortsætte, hvor I slap derovre, og fortsætte på det, I har leveret i dag? Ja, det er klart, at vi skal ud og fortsætte vores spil. Jeg synes for det meste, at det hænger rigtig godt sammen. Nu fik vi endelig en god hjemmekamp her, så det skal vi tage med til på søndag.